Der er lagt op til trylleri og magi i fortællingen Dronningen og Ishøjen, som Ishøj Teater viser lige nu. Wow, Janne! Vores køleskab er blevet rødt! Wow! Dronningen og Ishøjen er fortællingen om pigen Nana, der har en fraværende og bange mor, som ikke tør at åbne op for andre mennesker og derfor lukker sig inde. Nana drømmer sig væk i sin egen fantasiverden, hvor moren er blevet forvandlet til dronningen af Ishøj, som ikke er bange for hverken at lege eller lukke andre mennesker ind. Stykket fokuserer på inklusion og ser på, hvor vigtigt det er at åbne op over for andre, selvom man ikke kender dem. Der kan godt ske en form for isolation, og det er sådan set uanset, hvordan det er, men i de områder, man bor. Og der er jo en del udfordringer i Ishøj Kommune, og derfor er det jo meget spændende at sige, hvordan bliver folk inkluderet i det samfund, de lever i. Med stykket Dronningen og Ishøjen vil Ishøj Teater give et bud på, hvad der kan ske, hvis man er mere imødekommende over for sine medmennesker. Det er en menneskelig faktor, det her med, at vi har det med at bedømme hinanden på det ydre, og vi kan godt være bange for dem, vi ikke lige har snakket med, det vi ikke kender osv. Men hvor det viser sig, hvis vi åbner en lille smule mere op, jamen så bliver verden anderledes, og pludselig alt det, vi gik og frygtede, finder vi ud af, at det behøver vi ikke at frygte. Det kan endda være noget, vi kunne blive rigtig glade for. Selvom stykket er for de 3-9-årige, så er det ikke børneteater i traditionel forstand, og det har været en udfordring for skuespilleren Anne V. Schelde Ebbe. Det er sådan lidt mere tungt på en eller anden måde, selvom det ikke er tungt, for det omhandler nogle lidt alvorlige emner. En mor, som ikke, altså i princippet er hun jo psykisk syg, min mor, og jeg er lidt for mig selv og er overladt til mig selv og har ikke nogen far. Vi ved ikke, hvor min far er og lever lidt inde i min egen sådan lille bobleverden og ønsker så inderligt, at min mor ligesom åbner sig og ser mig og hører mig og ser mennesker i det hele taget. Under forestillingen er der masser af overraskelser for både store og små, der kan opleve, at scenelyset skifter til blåt, når historien skal illustrere Ishøjen, og når Nannas fantasi pludselig foregår i en skov, så skifter scenelyset til grønt, og nye landskaber popper op. Og børnene selv får også lov til at være en del af fantasien. Prøv gerne at tage jeres arme op sådan her, så er det grinende. Dronningen og Ishøjen er et stykke, der er kommet helt ind under huden på skuespiller Anne V. Schelde Ebbe, der kan genkende sider af sig selv i rollen som Nana. Måske netop fordi den lignede mig selv som barn og nu så meget, så har det været endnu sværere på en eller anden måde, fordi det bliver så ikke spil for mig. Altså det bliver bare... Jamen det er sådan lidt, så her er jeg. Altså det bliver lidt følsomt for mig, at jeg skal stå og være ked af det, og det gør ondt. Det gør ondt. Altså, det kræver måske endnu mere mod. Selvom teaterstykket henvender sig til børn på 3 og helt op til 9 år, så er modtagelsen af stykket gået bedre end forventet. Lige før premieren, der skal jeg være ærlig at sige, at jeg tænkte, nu skyder vi nok lidt over målet. I forhold til i hvert fald til de mindste. Men da der så kom børn på, og de første par forestillinger, vi havde, var der faktisk børn helt ned til 2,5 år. Og det var virkelig overraskende, hvad de fik ud af det. Og de forstod langt mere, gudskelov, og det lærer vi jo gang på gang, at børn er altså klogere, end vi gør dem. Det at optræde for børn på forskellige alderstrin er en speciel oplevelse. Det bliver meget altid, hvad det er for nogle reaktioner, man får. Og når vi har de ældre børn inde, især med den her forestilling, så fortæller den her historie noget helt andet for dem, de der 2. klasse, 3. klasse og 1. klasse på ungerne. De oplever noget helt andet, og historien er en helt anden for dem, end den er for børnehavebørnene, som ser noget andet. Så deres reaktionsmønster er jo helt forskellige, og de steder, de griner, eller de steder, hvor de siger, ej, når vi går ud og snakker med dem bag, så man kan jo mærke, hvor det er, at den her ting har bidt sig fast. Når det er børn, som er publikum, kan det godt give nogle uforudsigelige oplevelser for skuespillerne. Er du dronning af Ishøj? Så for den leden dag, så stod der en lille knægt her på første række, og han har ikke været meget mere end halvandet eller sådan noget. Han fattede ikke noget som helst af, hvad der foregik, men han synes lyset og alt det der, det var meget fantastisk. Og hver gang der var musik, så stod han og dansede. Og han stod jo lige foran os, og han var simpelthen så sød. Og det var enormt svært for mig. Jeg havde sådan lyst til at gå hen og danse med ham, fordi han var så glad. Og det er bare det er simpelthen så dejligt. Altså det er virkelig virkelig fantastisk og virkelig morsomt også. Teaterstykket kan ses frem til den 11. april.